Rosenborg Slot er fyldt af pragtfulde gobelænger, vidunderlige møbler og andre kostbare skatte. Men så er der altså også de her lidt mindre undselige ting, som ikke desto mindre bærer en vidunderlig og meget stærk historie. Det er dem, vi lige har hentet op fra skatkammeret. Det er små sølvæsker, som alle sammen bærer et initial under en kongekrone. Og så et årstal. Her står der 1657. Og her 1647. Små æsker med årstal på de år, hvor Frederik den 3.'s børn er født. Små æsker med navlestrenge, som har tilhørt Frederik den 3.'s børn. Her har vi faktisk kronprins Christians lille sølvæske med en lille stump af hans navlestreng. Den kobler en genstand direkte sammen med en konge. Og det er jo det, der er gældende for stort set alle genstande her på kongernes samling, at de har den her direkte forbindelse til den kongelige historie. Vi prøver lige at åbne. Der ligger en lille papirpakke, og inde i den her lille papirpakke, der ligger altså en stump af kronprins Christian, den senere Christian den 5.'s navlestreng. Altså, det er helt fantastisk. Og så er der også en lille rund æske her med Frederik den 3.'s kronede monogram. Altså faren til de her 8 børn, vi har liggende her. Og det er ikke hans navlestreng. Nej, det er faktisk en rest af Frederik den 3.'s fosterhinde. Den ligger simpelthen herinde, pakket ind i et stykke papir. Over 400 år gammelt stykke papir og indpakning af Frederik den 3.'s fosterhinde. Og grunden til, at man har gemt den, er fordi, at man siger, at Frederik den 3. blev født i en hel fosterhinde. Han kom simpelthen ud, om jeg så må sige, i en hel fosterhinde. Om det siger man, at man som nyfødt dermed er født med en sejrsskjorte. Legenden siger, at Julius Caesar også var født i en sejrsskjorte, som betød, at man var født til noget stort. At Frederik den 3. var født til noget stort, er der vist ikke nogen tvivl om. Og det vidner rummet jo herom. Det var nemlig Frederik den 3., som i 1668 indrettede rummet her som en hyldest til den enevælde, han selv havde indført i 1660.